Michael Hoffmann, goddag. Hej. Der er så mange bolde i luften i det her program, jeg er helt overstimuleret. Du er parterapeut, og Ja, du arbejder både med par, der ikke har nogen fysiske udfordringer, altså såsom for eksempel fysiske handicaps, men så arbejder du også med blinde og døve par. Ja. Hvad er ligesom forskellen på, om man har med et handicappet par at gøre, eller et par, hvor der er en af parterne, der er handicappet, og par, der ikke har et handicap? Der er ikke den store forskel. Det viser sig, at udfordringer, de er nogenlunde de samme, bare på forskellige planer. Den måde, jeg arbejder med min parterapi på, det er først og fremmest at bevidstgøre folk for, hvad det er, der er udfordringen. Altså man kan ikke så godt løse et problem, hvis man ikke har fået identificeret, hvad det egentlig er, der er problemet. Og om man har et fysisk handicap, om man har et psykisk handicap, om man har en blokering, det kommer egentlig ud på et. Det er ikke problemet, der er problemet. Det virkelige problem er egentlig den måde, vi håndterer problemet på. Og der består processen, uanset om man er fysisk udfordret eller ej, af tre trin. Kan du ikke lige kort redegøre for dem? Jo. Først og fremmest, som sagt, bevidstgørelsen. Altså det, at man ligesom får lyst det mørke rum op, så man siger, hvad er det egentlig, vi har med at gøre her? Det er første vigtige skridt. Og ofte så er det noget, man har med i bagagen. Nogle holdninger, nogle fordomme. Eller for eksempel nogle dårlige tanker om sig selv, hvis man er handicappet. Absolut. Det kunne det jo også være. Bestemt. Det kan godt, altså der bliver skabt nogle myter, og der opstår nogle ting, som gør, at man føler, at problemet har en bestemt dimension, og at det hæmmer en. Og hvad gør man så? Så først, når man har fået bevidstgjort, jamen, så kan man gå ind og arbejde med det, og der er det selvfølgelig en individuel proces. Der er meget stor forskel på, hvad folk de kommer med. Altså, der er forskel på, om man virkelig har et fysisk problem, som for eksempel, hvad skal vi sige, der har lige været en fransk film, De Urørlige. Der er en mand, der er totalt lammet. Og det, der så fremgår i filmen, det er, at han bliver seksuelt stimuleret på sine øreflipper. Ikke? Det er så hans udfordring og hans løsning. Han får jo et senere barn. Men det er meget individuelt, hvad der sker her. Men det, jeg hjælper folk med, det er egentlig at kommunikere bedre indbyrdes. Men det vil så sige, der har vi trin 1 og 2. Det er lokalisering af problemet, og så en løsning. Og hvad består trin 3 af? Trin 3, det er at få ændret nogle uheldige og uhensigtsmæssige rutiner. Jeg har efterhånden 19 års erfaring i at arbejde med mennesker på forskellige vis, og jeg har opdaget, at rigtig mange parforhold, der er der nogle rutiner og nogle vaner, som kan være direkte ødelæggende for et godt parforhold. Så dem skal man have viftet ud af vinduet. Og så kunne jeg godt lige tænke mig at spørge dig, der er alligevel... Nu er det her jo så en god proces i forhold til, hvordan man får lokaliseret på nogle problemer og får ændret. Altså det vigtige er også at få ændret på mønstrene. Og så er der alligevel en forskel på folk med fysiske handicaps og folk uden. Og det er selvtilliden eller opfattelsen af sig selv. Er det rigtigt forstået? Fuldkommen rigtigt. Man kan have, altså, der er en australsk fyr, der hedder Nick Vujicic. Han er født uden arme og ben. Han startede med, altså han havde en rigtig dårlig start på sit liv, og han havde det rigtig dårligt med sig selv. Og så fik han på et tidspunkt vendt sit liv rundt, sådan at han i dag er inspirator og motivator for en hel masse mennesker. Jeg har set ham på en scene, hvor han står der, altså han har overhovedet ingen arme, og han har to små fødder lige under kroppen. Ikke også? Og han er det mest fantastiske energibundt og positiv. Og hvordan søren kan en mand uden arme og ben, hvordan kan han være så positiv? Jamen det handler om hans holdning. Og det er det, der er altafgørende for, om man enten har et alvorligt handicap, og man føler glæde og taknemmelighed og lykke i sit liv, eller man er født med en sølvske i munden, og man har alt, hvad man peger på, og man er ikke spor glad alligevel. Michael Hoffmann, virkelig god pointe. Du skal have tusind tak, fordi du var med. Tak.